Så er det blevet tid til at finde trekantens 3 vinkelhalveringslinjer. Vi skal halvere vinklen A, vinklen B, vinklen C. Der hvor de 3 linjer rammer hinanden, skærer hinanden, laver vi en cirkel. Smarte ved den cirkel er, at den rammer både siden her, her og her. Vi går i gang. I punkt nummer 4 er det muligt at lave vinkelhalveringslinjer. Vi trykker på den. De 2 sider, der støder op til vinklen A, trykker vi på. Der kommer vinkelhalveringslinjen. Så er det B. Vinkelhalveringslinjen. Så er det C. Vinkelhalveringslinjen. Skæringspunktet for de 3 linjer er her. Det er her, vores cirkel skal laves. Tager den øverste cirkel ud fra punkt og centrum. Trykker i skæringspunktet. Kører ud, så vi kan se, at alle 3, at cirklen rammer alle 3 sider. Og trykker. Her står den. Halleluja, den indskrevne cirkel. Cirklen, der rammer alle 3 sider.